tænker, level 0 figur. Nej, vi gemmer figuren, og du joiner bare med din figur, som du er nu level 7 af mulig pest der. Level 7? Hold kæft, man. Ja, det er fandme fedt. Ja, det må da være max. Ja. Åh, ja. Der er godt nok en hisse på at komme her. Ja, da. Sådan en rigtig, rigtig bandit, eller hvad? Han er sådan noget bandit. Ja. Nej. Jeg kender det der, man bare ligger og nosser i det. Nosser i det en hel dag. Jo, det har jeg prøvet. Det er bare dejligt. Er det det? Ja. Okay. Bolder, holding. Balding, balding, balding. Det er vist godt med dem, de er nogle værre nogen. Skal det ikke give dig en tur, eller hvad? Ej, satan, man. Balding, balding. Balding. Og det er ikke en helt new game, det her, right? Er det en helt new game? Det er ikke en helt new game. Kald den det. Er det ikke en, det er ikke en helt new game? Åh, kald den det. Åh, du skal da rigtig have. Åh, du skal da rigtig have. Åh. The following. Jeg troede, du var en ny del i byen, eller sådan noget andet. Altså, jeg har løbet rundt, og jeg har lavet være med at gå igennem spillet helt, og sådan nogle ting. Åh, okay. Så det var fedt nok. Det lyder rigtig godt. Ja. Det er mere interessant nu, for jeg er også gået op på hard i stedet. Ja. Jamen, det der det following, har du spillet det på, spiller du det på hard eller hvad? Ja. Det kan godt være, at vi skulle gøre det så. Så skal jeg sætte ind op på hard så. Er det er det bare cool, eller hvad? Eller hvad er det, vi siger? Det er rigtig cool juleagtigt. Er det det? Er det cool? Yes. Yes. Nej, ja. Hvor det lyder det godt. Yeah. Nå. Nå, nå. Jeg er lige glad. Hvad kan jeg lige... Skal jeg have en sådan turbo på den her dumme bil? Skal det ikke give dig en turbo lige i kanen, eller hvad er det, vi snakker om? Det skal jeg... Satan, var der mange fede ting, jeg kan sætte på den her bil. Ej, ja. Mega engine. Jeg går lige ud igen, og så sætter jeg den lige på hard, og så kan vi så inviter jeg. Inviter jeg der, bro. Yes. My name is Mr. McKay. Vores sidste stream, den var 5,5 time. Hvor vi bare snakker mega trash. Det er sgu fint, ja. Ja, fuldstændig, mand. Hvor loot. Oh, det vil jeg ikke have, det vil jeg ikke have. Det eneste jeg går op i, det er, at min bil skal bremse. Nej, ja. Skal den virkelig bremse så godt? Skal den bremse så godt, eller hvad? Ja. Skal den det? Jeg er sådan en sikkerhedsfreak. Ej, det lyder bare så dejligt. Ja, det er det da. Nå, jeg er gay. Himmelig ligeglad, ikke? Du er gay. Ja, Nu skal du ret se på. Fuck! Det var ikke... det var et dumt sted, jeg har parkeret her, tror jeg.
Du kan da ikke parkere den lige der. Jo, åbenbart. No way. Turtle. Turtle, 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 turtle. Nu skal du høre her. Nu er vi klar. Nu inviter jeg. Nu inviter jeg. Rape me. Rape me. For fuck's sake. Vi har samlet det her sager her. Invite to game. Hvad laver du nu? Nu laver den alle mulige fis. Der. Sådan, så skulle du gerne sende en invitation. Det gamle pis, mand. Det tager jo 100 år. Gamle lorte. Det er meget lækker sådan omgivelser. Det er en ny invite. Jeg vil ikke lide den spejlet. Skal jeg bare sende et par stykker, eller hvad snakker vi om? Jeg bare... du skal have en at vælge imellem. Nej. Men ellers, ja, nu har jeg sendt en mere, men ellers skal du bare gå ind i det der join noget i menuen. Ja. Look at the sky, Jennifer. Yes. Hvorfor kan jeg ikke se min egen stream her? Jeg skal da lige se, hvis Strudemus han skriver til mig, skal jeg ikke det? Hvad kan jeg sparke ham derude og kende? Ham med noob der, eller hvad? Ham i den svenske flag. Hvad er svenske flag der, hva'? Hvad er det for noget lort? Skal lige give dig en hammer ude, eller hvad? Sådan er det for en bøsse ham. Bøsse hammer, jeg skal fandme give dig. Hvad er det for en mask du har? Hvad? Man skulle tro det var 1984. Det er fordi jeg skal til maskeball nu. Nå, så det er en quest jeg ikke har. Ja. Nå. Jeg skal se om jeg kan finde ud af det her med... Det der YouTube stream, det er fandme lort. Den skal gøre. Den gider ikke at vise det, der jeg har live lige nu. Det er nok ikke spændende nok. Nej. Den er nok ikke gang med at, hvad hedder det, process den der video på 5,5 time endnu. Den er derfor, den ikke gider. Det er så meget tåbeligt. Ja. Og jeg er død. Hold kæft, mand. Jeg hoppede bare ud over. Det er forkert. Nå, okay. Så er jeg her. Empty bitch. Nå, hvor blev du af, mand? Jeg står og venter en time, mand. Du er fandme en knold. Ja. Der ligger en blueprint oppe i den der, hvis du ikke har taget den. Jamen, den fik jeg første gang, hvor jeg lige prøvede det lige første sekund. Det tror jeg ikke lige på. Nå, okay. Her er $17. Og så skal du huske at samle benzin til bilen, før de første op. Og ja, det gjorde jeg nemlig ikke. Jamen, hvor befinder man det henne? Jeg gider ikke fortælle dig. Nå, okay. Tak for hintet. Det skal du bare tappe af de andre biler rundt omkring. Jeg er ligeglad. What do you want? Oh, I'm ready for... What do you... I don't know anything about... I don't wanna fuck... Yeah, I don't know much about...
It's gonna volume up here. I don't know much about I'm out here. All players required at a bus or where? Men så står du og fylder op i brændeovnen, eller hvad? Jeg skulle lige hente en kævl, ikke? Ja. Der er vist en, der er rigtig hygge, altså. Jeg har taget den største kævl, jeg kan finde. Ja. Og så skal jeg have en dansk mand også, ikke? Ja. Jeg får jo sådan en, en rigtig lækker ananasbrus her. Fuck, det er pis. Ja. Smid den væk. I don't know anything. I'm error. Yeah. Paradise. And the barn, you say? I'm not good. I got the broke, right? Jeg ved ikke hvordan du skal få ham til det. I want a gothic man. Smæk ham. Ja, hun har været halv fræk, er hun ikke det? Psst, han er også sur. Ja. Ja, ja. I don't know how to interrupt, but how are you today? Ja. Vi skal lave et spil, hvor du er voice actor. Du får ikke nogen manuskrift, du skal bare selv sådan. Vi er lort. Han lyder emo. Ja, emo core. Ja. Gå væk. Og så er den der. Så er vi med på dansk, den danske herre. Den danske herre. Er han med? Mhm. Ja. Sådan, så er vi klar på at svare på spørgsmål eller alt muligt. Nå, nå. Er du klar til, at vi bare lige snakker med ham med over til venstre over ved campingvognen? Er du med på det? Jeg vil ikke snakke med ham. Han er simpelthen for dum. Nå, nå. Det var han er fræk, tænker jeg. Jeg har drukket alkoholfri øl igen i dag, det er fandme. Ej, hvad tænker du på, mand? Jeg har jo fået god klassisk øl og alt muligt. De smager bare mega ærgerligt. Ja, jeg får store kander til 50 kroner og klassisk øl, fadøl til 15 kroner. Det er ikke godt nok. Nej, jeg har til gengæld købt for små 100 kroner alkoholfri øl. Og det er bedst. Så har jeg drukket tre af dem, og nu der er simpelthen der er ikke nogen af dem, der er værd at drikke. Jeg har nødt til at have to af dem ud. Nej, ja, det er jo ikke en invitation til, at jeg skal komme til Norge og drikke med dig, mand. Du skal herop nu. Det skal du prøve, det her. Ja, det skal jeg rigtig komme til fest. Hvad hedder det? Strutten han skriver, at vi er pisse søde, synes han. Hvad han om det? Men han sidder og kigger på os, han synes, at vi er helt oppe at køre, mand. Han er jo i joggingbukser på ham der, vi snakker med jo. Ah, for fanden. Det er du bare at se. Ja. Kan du se, han har sådan en lille læderbælte-taske der? Det kan jeg da godt se, han er sgu da alt muligt pung i alt muligt. Ja, der har lagt sin Motorola. Motorola-pung? Ja. Og så har han nikotinplaster under armen. Nikotin? Ja, det er hvad han bruger nikotinfri plaster. For ikke at sådan at være helt afvendt, ikke? Ja, det kan da godt være. Det er ikke mærke, at han har det under armen. Det er også et godt tidspunkt at stoppe med at ryge, ikke? Sådan jo, i, vi er i krig, ikke? Hvor, ja, vi er i krig mod zombierne. Jeg stopper med at ryge. Det er også tåbeligt. Min karakter, han løber rundt med næsten 300 cigaretter på sig. Jeg kan ikke hvad hedder det? Strunden skriver, han har ingen joggingbukser her på. Du er satans.
Hvad? Har Nej. Strut ikke det? Nej, jeg tror, du har ikke joggingbukser på. Ha. Det lyder fandme, der er noget slemt. Synes du, han skal have en omgang, eller hvad snakker vi om? Er vi ude i noget helt... Det kan da ikke nøjes med en omgang, kan det? Jo, det kan det hurtigt. Jeg synes, vi allerede nu kan begynde at samle det. Fuck! Det kan vi. Du kan godt søge bilerne allerede nu. Så skal du bare huske om at samle benzin og samle på kølehjel. Det er pisse godt. Det er sgu da mig, mand! Oh yeah. You better bring it. You better bring it, bitch. Så du dør, ja. Sådan. Hold kæft, en lorte start, mand. Kom og revive mig, din fucking spasser. Det gider ikke at hjælpe dig, din knolde. Prøv at se, hvor mange zombier der er. Vi spiller på hard, mand, ja. Kom nu, revive mig, jeg er lige ved siden ja, af. Ja, på vej, man. Lad det så spytte indenfor. Det kan du bare gøre. Skal jeg gøre det? Ja, ja. Mm. Kom nu, 4 sekunder! Kom nu! Ja, kom nu! Hold kæft, mand, du spilder tid, mand! Det gør jeg også i det her. Hvor var det, 2 zombier eller sådan noget? 2? Jeg står her på skærmen, at jeg er angrebet af omkring 100. Nej, ja, jeg bliver fandme sur, mand. Jeg vil have tilbage til det her patienting her. Det. Kan du ikke komme over til mig lige? Skal vi ride dig, eller hvad? Nej. Nej, se der, du døde engang, mand! Nej, men jeg var fandme tæt på. Ja, ja. Ja, nu skal jeg lige stå heroppe og tænde min lommelygte. Hvorfor løb du ind i alle dem der? Ja, jeg prøvede at beskytte dig, efter du var... du fik noget agro, jo. Agro, Ja. Ja. Hvorfor er alle de der... Det er jo slemt for mig. Ja. Jeg står lige her og tjekker nogle biler her. Ja, ja. Jeg er ved at ordne det her område for dig. Ja, hvad skriver jeg her? Sæt med god underholdning under maden. Der skriver vi ikke forstår det. Her, han er helt oppe at køre. Han giver os luftmøsser og det hele struttemus. Han køber jo PlayStation 4 snart, siger han jo. Det lyder godt nok usandsynligt. Gør det virkelig det? Hvor de dør jo ikke en skid det her. De, zombierne det kan jo ikke dræbes jo. Jo, de er bare lidt svære. Ja! Ja. Hov! Og det var bedre det der. Splat. Jamen de skal jo have mere end et slag nu. Selvom jeg har damage over 1000, så skal de have mere end et slag. Ja, de skal have en del. Ja, det tror jeg nok der. Det ser faktisk meget lækkert ud, det der høje græs der. Det ser det meget lækkert ud. Ej, det ved jeg sgu ikke, du. Det ser forfærdeligt ud, synes jeg. Nå, okay. Ej, hvad laver du, Dink? Nå, der er noget døde. Kan du lige komme herover og samle mig op? Hvad er du, 1200 meter væk eller sådan noget? Jeg er lige herover. Hvor lang tid har jeg? En times tid. De står sgu da skyder alle mulige derinde eller sådan noget. Ja, ja. Men jeg har faldet ned sådan en helt vildt sikker sted. Jeg har 9 skud her, jeg lige kan skyde dem med. Ja, jeg kommer nu. Jeg er død. Nå, okay. Jeg skal lige have, hvad hedder det, jeg har sådan en der bogsack bag her. Bagser. Jeg har ikke what? Hvor er min pil henne? Nå, pil. Jeg tager i. Hvor er du pil? Ja. Så er du indianer, eller hvad? Ja, jeg er så en bøs. Vi laver stealth herinde i bygningen. Jeg har aldrig lavet stealth. Double tap. Skal jeg bare stjæle en bil her og stikke af, eller hvad? Det ved jeg sgu ikke.
Oh. Der er en, der står og skyder med guns her. Ja. Jeg tager den her. Nej! Upgrade! Ah, fuck. Så kommer jeg til at trykke, som om at jeg vil reparere bilen. Ja, jeg er i gang med at opgradere den. Det er ret tydeligt. Jeg lister mig lige hen og lige reparere den her, eller lige opgradere den inden... Ja, det kan vel lige fint nu. Ja. Sådan der, man. Wow, jeg ramte den engang, jeg ramte den engang, man. Ja, men jeg synes, det er en god idé at sørge for at have noget benzin, før du går til Quest. Jamen, skal vi ikke bare aflevere bilen nu? Jo. Hvad er lockpick her? Oh, to medikits. Det kunne jeg faktisk godt lige bruge. Jeg har ikke en skid på mig, Vols. Og hvad gør man her så? Empty! Alle de der benzintanker, de der tomme, siger den hver gang. Fuel required. Det er hvad? Ja. Mange bare nogle skills. Du skal kigge ordentligt i tanken, før du kan finde dem. Ja, det er meget vigtigt. Ja. Er du sikker på, at det er den rigtige tank, du kigger i? Ja. Du går bare rundt og samler sprinklervæsker og sådan noget under. Ja. Er det ikke der foran, der ved motoren er, hvor benzin det ligger? Det ligger lige ind under motoren. Du. Ja. Men venlig hilsen. Kondombrun. Kondom. Brown. Hvad hedder det? Men har du opgraderet bilen og alt muligt, eller hvad? Ja. Nå. Men det er cool. Det tror jeg ikke, jeg har med herinde i den her verden. Det er på fint. Jo, den har... Nå, det er sgu da meget cool. Ja, det er sådan så fint nok. Og der ligger en mand her i sin seng. Skal vi ikke lige... Prøv lige at komme herind. Der ligger en mand her i sin seng. Kan du lige prikke til ham? Med hvad? Skal han stok? Jamen det har jeg. Jeg har sådan en stiv stok, jeg lige kan prikke lidt til ham, ja. Er du først kommet nu? Jeg tror du var her allerede. Ej, jeg var lige ude og samle noget benzin, som du sagde. Der er dit fucking benzin, mand. Nu ligger jeg med det her badekar, ja. Læg dig ned. Hvad gør man det? Der. Sådan. Se ham her, mand. Oh. Må give ham lidt af stokken også. Hvad satan, wow. Mand. Svenske flag er det hele. Jeg er svensker. Det er du da. Vi skal snakke med hende af Gothic-tøsen, der er herinde. Er hun ikke snart træt af at vente på os? Jo, det tror jeg. Nå. Nu må vi hellere forklare hende, at det var fordi, vi skulle ud og hente noget benzin. Ja. En Gothic-tøs, ikke? Loco. Loco. Er hun på arbejde eller hvad? Yes. Hvornår kommer hun hjem? Jeg skal hen til en tidstid nu. Ej, det var sgu da tidligt, mand. Det er sgu da nu her. Det er på landet time. Ja, det er sgu da tidligt, mand. Jeg tror du havde overnighter eller hvad? Det bliver jo en syg lang stream for dig, det her. Ah, det bliver da sådan, man lige kan nå at se selv igen, inden man går i seng. Det ville være normalt. Ja. Og så er der Moonlight. Moonlight. Jeg ved sgu ikke, om vi kan gøre noget ved hende der. Så vi gør det. Hun har lidt, er det tomatsovs, hun har i munden i? Er det det, hun har der?
Der var faktisk et eller andet, der var faktisk et eller andet lige til højre der. Hov, der er sidequest ved hende. Der er sidequest ved hende. Kom ind igen. Kom ind igen. Du er bare fuldstændig væk, ja. Ja, der er et eller andet, der er en udråbstegn. Se her. Det nej. Vi kan bare lige skip det her pis. Goodbye. Der er mere nu, der er mere. Jeg er ligeglad. You're the only one who's speaking to me. Der er et eller andet water pumps eller sådan noget. Og der skulle der sådan en smart skjort her. Ja. Ja, så er du væk igen. Hvad ser du altid lidt lige rundt om hjørnet der? Så er du bare klar til at komme ud og køre igen. Drive to the pumping station. Ja, jeg skal køre. Ja. What? Jeg kan ikke hoppe der eller røde en bil, mand. Nå, vi kan køre to i den samme bil, hvis det er. Okay, men så når jeg kommer over til dig lige. Nej, jeg gider ikke køre med dig, mand. Jo, jeg må sidde bagpå. Jeg har en bag. Hvad har du? En bag. Hvor Hold kæft, mand. Så er det en svensker bil, mand. Kom her. Skal I teabag den, eller hvad? Så er det med her. Er du ombord? Ja, jeg er med her. Jeg kan lige jeg kan lave pull-ups her. Så fyrer vi den bare herude af det. Ja. Åh, den bil er, lad os lige få noget benzin. Fuck benzin, jeg har rigeligt. Hold kæft, mand, svensker bilister. Du har ordentligt fast, ikke? Ja. Hvad var han? Var det ham, vi skulle nakke, eller hvad? Yep. Nå. Jeg tror, det her det er cirka den vej, vi burde køre. Kan jeg ikke tage et eller frem her? Så. Kan vi drille dem her også? Vi holder jo stille næsten, når du gør det jo. Ja, ja. Nå, okay, nu, det er nu eller hvad? Ja, ja. Han sagde enter from the side, men han er en idiot, ham der, synes jeg. Løb for helvede, mand! Har hun noget hue på? Oh, shit! From the side? Det må være her. Speak with the bandit leader. Ham vil jeg gerne snakke med. Er det ham her? Nej. Nej, det er ham midt på broen. Åh, de kaster sgu da alt muligt! Ja, men de kan også tage angreb på dig lige når du snakker med ham. Men han angriber i safe zone. Jeg kan så ikke gøre en skid! What the fuck, man? What? Fuck, det er dumt det der. Hvad laver du? Jeg kan så ikke angribe, jeg er sgu da i safe zone. Prøv at se, han angriber mig, ham der. Han kom ud herfra. Kom her ud og slås, man, idiot. Jeg kan ikke rigtig tage mit svær frem. Se ham! Det er en fucking idiot, mand. Nej, han kaster alt min lort. Ja, mand, du rammer ikke i skid. Ja, jeg løber op på bagved dem, og så... Bare snak med ham der. Snak med ham der. Snak med ham der. Ham. Okay. Jeg skal vente på dig. Kom her. Ja, jeg kommer, ja. Sådan der. Hvad laver ham der, mand? Fuck. Dårlig start det her, du er virkelig dårlig. jeg kan ikke slå ham ihjel, ham den idioten der. var det alkoholfri, jeg lige kunne høre der? Ej, i det her tilfælde så er det en ramløse. Er der vist nogen, der har været ude at investere? Fuck your asshole. What the fuck? What? What? Jeg dør i sekvensen! Det var lidt en træls start, det der, synes jeg. Jeg dør i sekvensen! Jeg når ikke engang en skid, mand! Jo, jeg ligger ned i bunden af den der pool der, død. Ja, jeg blev sparket lige ned, og så lå jeg der. Det gik efter planen, synes jeg. de angriber, inden man selv når at gøre noget. Jeg synes også, det er lidt træls, at de angriber i safe zone. Ja.
Og så er det ikke en safe zone alligevel. Hvor fanden er du henne nu? Jamen jeg døde jo! Så jeg... Jamen, altså, jeg har spawnet helt vildt langt væk, og der er en million prikker på kortet nu. Ja, jeg tror, at der står defeat the bandit, står der. Og oh, yeah, you better bring it. Kan jeg tage benzin for den her støjet her? Åh, oh, ja. Ja, vi skal nakke alle dem her. Og du er allerede på en. Okay, jeg kommer ind nu. Jeg kommer ind. Jeg skal bare lige have... Men har de ikke guns og alt muligt pis? Lige... Ej, det var fem minæren, det der. Det var fem minæren. What the fuck? Fuck, jeg er nede. Kan du lige rejse mig op? Jamen, jeg ligger med alt muligt slow motion, pisse og alt muligt. Ja, det er jeg ligeglad med. Okay, jeg kommer. Hvor langt til har jeg? Jeg er ikke så langt. Jeg er ikke rigtig nogen, der angriber herovre, så det er et rigtig godt sted, jeg ligger. Hvor langt til har jeg? Ja, 10 sekunder. Ja. Uha. Og der er en her. Ninja! Vanis! Det var ham, der angreb mig inden, det var jeg ikke kunne. Død dit svin, mand! Ja! Åh, den der skyder, den der skyder, den der skyder! Wow! Zigzag, zigzag, zigzag! Nå, hvad satan! Var det sparket med hovedet, mand? Sparket med hovedet! Han dodger min min spark... Åh, ja. Dodge det der, mand. Og der er en oppe på sådan en platform med en gun heroppe. Og der er en der. Okay, godt. Der er også en heroppe, Der. Ja, jeg er her. Oh yeah! Motherfucker! Så, skal du styr på det? Er det... Har du en god kasse her? Ja. Der er lige lidt skud her, du. Og der skulle der SMG-armor og alle mulige pisse her. Ja. Samle nu op, mand. Hvad har vi her? Police rifle. Skift nu med den der bowsack. Jeg har alligevel ikke brugt den til en skid. Og det var sgu ikke en SMG. SMG. Sig det. SMG. SMG. Og der er en lockpick her. Medium. Boom. Motherfucker. Der er en, jeg har åbnet en kasse her. Her 400 store, 400 store. Der er også en hard lige ved siden af. Hold kæft, man. Man skulle tro, det var juleaften. Ah, fuck. Nu gør jeg det igen. Jeg er død inde i huset. Kan du lige komme? Åh, for fuck's sake. Jeg er i gang med at lockpick, jo. Alt muligt. Vi skal lige skyde op ovenpå, og så op den vej. Er der en indgang heroppe fra, eller hvad? Ja, der er en sådan ligesom en platform, du kan stå på. Kun 5 sekunder, så det kommer sgu nok ikke til at gå. Der er kun én fjende. Nå, okay. Jeg kan lige se, hvor der er henne. En platform? Nej. Den der, eller hvad? En rapport? Skal jeg rigtig give dig en? Ja. Skal jeg ikke da? Hvor fanden er du henne nu, så? Nu er jeg død. Jamen, er du respawn, så? Okay. Nu skal jeg bare lige... Så kan jeg åbne den her igen i god fred her. Ej! Det var så tæt på! Det var så tæt på! Ej, hvad sker der? Ej, jeg har brugt 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 på den nu. Det er en spand. Og en købmandskåge. Ej. Hvordan fanden kom du der ind? Når det er den her, du mener. Det må være her. Hvor har du fået skud fra? Og en købmandskog. Hvorfor er du ikke bekymret om? Er det ham her, du ikke kan snakke eller hvad? Skal jeg lige nakke ham eller hvad? Er det det? Er det ham, du kan klare ham her? Ham, der ligger her? Ham, der kan jeg simpelthen ikke holde ud at høre på.
Ej, hvor er det spændende. Åh, det kan sgu da 42 tommer LED fjernsyn her. LED. LED. Woohoo. Ja. Skal vi ikke lige tjekke området og loot det? Nej, lige om lidt der kommer vi til at køre på tid. Nå. Og klokken er 7 om aftenen nu, så der er ikke så lang tid til, at de lede kale kommer. Hvad snakker du om? Det var mega seriøs. Jeg havde lige lidt bøvl med det her. Husk, jeg skal med bilen. Ja. Jeg har ikke taget min egen bil med, jo. Det interesserer mig, det du siger der. Okay. Skynd dig herovre. Der er tid på lige om få sekunder. Jeg er med. Jeg er med. Kør, mand, din idiot. Og så kigger jeg lige op her. Kig for fanden. Kig for helvede. Kig hvor jeg kører. Hold da kæft, mand. Zombier overalt. Det er bedre at lade være med at kigge. Det der, det er fandme lort. Kør tilbage og snak med ham der, og så spørg om det er virkelig det her, vi skal. Ah, fuck. Jeg røg ud af kursen. Lad mig overtage. Ja, det har vi tid til. Kør for helvede! Der er sgu da vand af alle mulige. Ja. Er det her 1999, eller hvad fanden tænker du på? Det er lige der omkring. Ja. Der er noget... Prøv at se det vand der. Prøv at følge med det. Ja. Er du ved at komme ind nedenunder der, eller hvad? Yep. Du er sgu da bøsse. Så står du bare der og ruller med smøgerne. Så han klarede han det, du. Ja. Er der alt muligt skab her? Alt muligt lækkert i. Nu går lige under her. Ja, det der, det havde jeg ret meget bøvl med, nemlig. For jeg havde nemlig ikke noget benzin, og min bil var fuldstændig knust, fordi jeg havde startet med at lægge og rode rundt ude på en mark. Det var mega langsomt, jeg kunne overhovedet ikke nå over. Så når jeg endelig nåede over, så var det om natten, så der kan du slet ikke finde ud af noget. Nå, okay. What the fuck, man? Den er sgu da lige her, den fucking idiot. Der var den. Og jeg har åbnet en skab her med lock på. Ja. Der var et par bandages i til mig eller sådan noget. Tak skal du have. Hvem fanden er jeg siger? Og det er ham der vi lige har befriet. Han er vel en noob. Og der er medicat. Bandages on my legs and my arms from you. Bandages. String? Er du klar i bilen eller hvad? Jeg står ved bilen. Skal du bare rulle en smøg eller hvad gør du? Ja, yeah, sådan noget tænker jeg. Kan du køre bilen, så hopper jeg om bag i den her gang. Ja.
Fjul! Jeg fik fjul! Hvor fanden gør jeg det? Hov, nu er jeg bag bilen. Hvad er det? Drive. Get sådan. Back. Sådan der. Ja. Okay. Stikker jeg hovedet op? Du kan trykke bare op med left stick eller sådan noget. Ja! Woohoo! Så tænker jeg, det er nok bedst, jeg overtager igen. Ja. Oh! Ah, det er sgu da lige her, mand. Yep. Jeg hopper ud, jeg er væk. Vi ses. Nå, nå. Og der er alt muligt ballade her i byen her. Man skulle tro, det var 1989. Væk ham. Skal væk ham, lille dreng her? Skal væk ham? Prøv at væk ham her. What a s***. Hvor er hun? Eske. That's a woman's name. Vi ser, hun har sovs i venstre mundvige. Jeg tænker, at det er en hustru. Eller en husorm. En orm, der er på spil. Ja. Fantastic, siger han. Den samtale, den vil jeg da godt nok gerne høre igen. Vil du gerne have haft, lige hørt den og optaget den? Hvad sker der her? Vi, lige gå ind og se det, vi streamer der. Nå, de har fået i vand, ja. Og kæft, det ser da latterligt ud. Hvad sker der for det? Grafikken, den er så lånt fra en anden spil her, ikke? Nå, okay. Men det her vand, det ser sgu da mega underligt ud. Det ligner sgu da bare et eller andet... Det ser da underligt ud. Jeg står ved jer far. Ja, det er jer far, han. Han skal da rigtig have en omgang, skal han ikke der? Han har sin turban på. Kan du se det? Han skal have en lille pisco pad. Mhm. Mm. Ja. Den pisk. Så er der kommet sidequest her på tavlen og en mulig lækker. Mhm. Nå, vi snakkes ved, ikke? Ja, hej. Nej. Hvad skal du? Jeg skal ud og ryge. Nå, du skal ud og ryge. Ja, ja. Men jeg kan jo se fjernsynet herfra. Nå, du kan du det. Face! Jeg kender spillet uden at der er ingen grund til, at jeg ser på skærmen. Han er vel en noob. Kan du fortælle mig, hvorfor han er den der halskæde på? Hvis jeg lader snorler ud. Der er jo der er små fingerbølle i. Ja? Er han sneaker eller sådan noget? Ja, det er han. Han lyder at spille på luftgitarre. Woohoo! Ja, ja. Det er en snedgør, ja. Det er også normalt, at sneaker, de har fingerbølle. Det hele, det hænger sammen. Det er dumt at tage en snikuddannelse for at lære at spille luftgitar. The only way to discover the secrets of the children of the sun is to earn the acceptance of the faceless. The faceless. The mother's most devoted predator. Hvad står der? Protectors. Complete quest. Help people you meet in the... Nå, ja ja. Det skulle jeg sgu ikke læse. Er der ikke kommet side quest på tavlen? New level of trust earned. Det var sgu ikke. Jo. Violate. Volatile. Volatile. Volatile hives. Hives are volatile. Oh, okay. Vi står det hele, mand. Det er jo en skid af det her, jo. Volatile. Og der er sgu da en... Skal man den der? Nå. Jeg vil sige, blinde ham her. Det skulle da ikke være så meget spændende på den der leaderboard der. Kan du det? Nå, det kan du måske.
Det er nat, du. Det er nat. Trade, motherfucker. Trade. Sell. Kan du fortælle strutten, hvad vi laver? Strutten, nu skal du høre. Vi er i gang med at spille et spil, der hedder The Lighting Light. Eller hvad det hedder. Ja, det gør det. Ja, det er det her er et spil, som omhandler. Ja. Svensker. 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 Det er et spil. Jamen, jeg har ikke mere at sige om det. Jeg har simpelthen ikke mere at sige om det. Strottemus. Svensker. Det kan godt være, at jeg skal sælge noget lort til ham der snart. Hvor meget skade går dine våben? Jamen, jeg har jo det stadigvæk de der våben, jeg fik fra en kammerat, som gav mig dem. Men de giver sådan omkring 1000. Ja, okay. Og så dem, jeg samler op, de giver omkring 600-700, dem der jeg samler op der. Ja. Hvad med dine? Hvad giver dine? 1600-1700 sådan. Hvorfor fanden giver de så meget dine? Fordi jeg har bygget en ordentlig character. Jeg har brugt rigtig meget tid på at bygge ham rigtig godt. Så han er færdig med at opgradere det hele? Right, ja. Nu smider jeg en kniv på at samle den op. Safety blade. Ja. Modified. 1900, ja. Hvad hedder det? Men er det fordi du har spillet på hard, eller hvad? Nej, det er bare de standard våben jeg får. Jamen er du max level i alt? Nej. Men er det fordi vi spiller på hard, eller hvad er det? Nej, det er nogle våben jeg har haft i... Da jeg spillede bare lidt rundt i byen og sådan noget. Men... Se hvad level jeg er. Jeg er 25, 22, 24. Okay, jeg er 21, 22, 24. Ja, okay. Og så 1-1 i det der Legend og Driver nye der er kommet. Og det er vi sgu også ligeglade med. Driver, den er hurtigere at level. Ja, den er sgu man ligeglade med. Men du har ikke den der Legend, den har du ikke skridt i endnu. Nej, har du det? Jeg er level 3 i den. Hvad giver det? Det var fordi jeg løb rundt i... Jeg havde nogle quests i byen, jeg havde så ordnet. Så tænkte jeg, jeg måtte hellere lige få klaret det, før jeg gik videre. Nå, okay. Det tror du vel ikke. Hvad fanden... Hvordan er han ser ud, ham der? Forstår han dumt, man. Ej, hvad? Ja. Uha. I sandaler. Nå. Han bare spiller Jesus der, eller hvad? Tjuler ham. Skal vi lige gå ind og sove, eller hvad skal vi? Der er der noget sted, vi kan sove? Ja. Jeg synes, jeg så et sted før. Det var det herovre. Her. Bare læg det her ved ham her, så ligger jeg mig bagefter. Jeg har set Morgans hoved sådan her. Hvor fanden sov han ikke videre? Jeg har bare sæt mig ved siden af ham her ellers. Hvad? Dog, jeg giver skridder. Vi kan jo ikke rigtig nakke nogen af dem der udenfor, når det er nat. Nej, det er derfor, hvis vi lige skal finde et sted. Åh, her er det! Her er det! Jeg skal lige se med min seng her. Der er en masse police rifles her. Jeg skal også lige smide noget af mit lort, ikke? Hvad med guns? Nogle guns, der gør skade, så. Altså min stories, der har jeg mega mange, mange ting, det kan jeg love dig for. Ja, men gør de skade, de våben, du har? Ja, nej.
Og vi får heller ikke, vi kan ikke købe skud ved ham der lige nu. Anti-gatoid gun. Hvad er det for noget pis? Brutal baseball bat. Så kan du, så kan jeg lige tage nogle af mine guns og give dig. Jeg har mega mange, har jeg ikke det? Jo, men hvis de ikke gør ret meget skade. Det giver sådan noget 300, er det ikke almindeligt med en gun? Gun! Jeg har en handgun her, som jeg bruger, den giver 570. Så har jeg en maskingevær, der giver 410. Og en, jeg ved fandme ikke, hvad det er. Så har jeg en shotgun, der giver 3800. Okay. Jeg skal jeg bare have den. Også lige mig. Du er ligeglad. Hvorfor har jeg ikke... Jeg vil gerne have mine... hvad hedder det... arrows. Jeg mangler pil. Skal jeg lige se... Jeg tænker, jeg skal se smart ud her. Der er en mulig smart tøj her, jeg kan tage på. Arrows. Stranger outfit. Blueprints. Der må være et eller andet Electro arrows. Electric arrows. Electro. Hvad er det ikke bare jeg skal... Hvad fanden er de arrow ting? Du kan få alle mine throwing knife. Developer blueprints. Throwing knives, jeg gider ikke have det lort. Okay, jeg laver lige nogle electric arrows så. Ja. Du er ligeglad. Ja, lidt ikke. Ja. Jeg har ikke engang en bue, så... Jamen, der var sådan noget DLC, der til det hedder Bosak Horde. Det var mega svært at gennemføre. Men den gennemførte jeg, og så fik jeg sådan en bue derfra. Ja, okay. Jeg har lidt undladt overhovedet at bruge tid på buer, ikke? They don't have space in my inventory. Hvad snakker den om? Nå, skal vi lige sove? Ja. Ah, det var godt. Så er vi friske. Ja. Så frisk som en havre. Hej hej. Ja. Det skulle godt med os, det. Ja. What? Nå, der kom de. Skal jeg se, om jeg kan opgradere din bil? Ja. Satan, det havde ellers været smart. You better bring it. Kan jeg købe det ham? Så jeg kan godt putte benzin på din bil og sådan noget. Jeg kan bare ikke opgradere på den. Det er lidt ærgerligt. Bare fyld den op, din idiot.
Det har jeg også gjort. Nå, okay. Jeg kan lige se, om jeg har inden jeg fået noget til den. Er du over ved begge vores biler, eller hvad? Ja, jeg står derovre lige nu. What the fuck? Ja, jeg mangler screws for at kunne opgradere det, det er lidt i fjern. Vil du ikke bare køre den her i stedet for? Jo, men Den kører også lettere igennem zombier og sådan noget, så du får flere af dine drivers skills, eller det stiger hurtigt, så det, de ting også gælder på din karakter, ved jeg så ikke. Må den ikke, det gør det. Nå, der står du, hva'? Der står du bare klar der. Sådan ja, ja. Så en svensker der, hva'? Skal lige give dig en hak? Nej, svensker, de skal ikke have hakker. Nå, okay. Det er bare herude, ikke? Jo. Så bare kør igennem, dræb så mange af dem som muligt, så stiger den der level ret hurtigt. Er det heroppe, de er, ja, eller hvad? Ja, der kan vi fint køre op. Nå, okay. Det er lige den vej, vi har lyst til. Hunting Tower spotted. Ja, ja. Der kører vi lige, der går vi lige op. Ja. Der er nok noget lækkert deroppe, når de lige siger, at vi skal det. Kæft, man. Hvad laver jeg? Ej, hvad hedder det? Der er alt muligt telefon i, og alt muligt. Cigaretter. Hold kæft, hvad laver du, mand? Skal jeg lave eller andet, det gør? Skal bare lave noget, der ser godt ud. Ej, jo, jeg kommer ind. Han startede med at begynde at fylde benzin på. Det er sådan lidt dumt. Godt. Skal vi lige gå over og hjælpe ham der? Ja, herovre er der, ja. Herovre ikke? Ja, ja. Nå, nå. What? Jeg døde af et eller andet. What døde du? Jeg skulle nok have dukket mig, da vi kørte igennem den der låge der. Ja, hvor er du henne, når du er derovre, eller hvad? Okay, jeg kommer, jeg henter dig. Jeg aner ikke, hvor jeg er nu. Jeg kommer og henter dig, jeg kan se dig. Jeg begynder bare lige så stille at gå hen imod Du er mega langt væk. Det lyder som om, der er et eller andet fjols her i nærheden. Skal vi lige have en knivekamp her, eller hvad? Nej. Ja. Cigaretter. Og jeg er lige stoppet med at ryge. Se, jeg kommer i gang. Har du en campingvogn her, Molly? Har du været ind i den? Ja. Nej. Det kan man ikke, eller hvad? Ja, det kan man heroppe fra, eller hvad? Ja, her. Du kan da prøve. Ja. Synes du, jeg er homoseksuel, eller hvad? Jeg bare kører min vej her. Mega utålmodig. Hvad hedder det? Men I fik besøg i morgen, eller hvad? Ja, det der kommer gæster. Ej, ja. Du kan fandme godt lide, og det er hele dagen og hele aftenen, eller hvad? Ja, de skal bo her. Seriøst? Ja, ja. Og det der nederen. Så men jeg tror først, de kommer ved en 5-6 tid. Men
Men Edel skal også på arbejde, så jeg skal lige... Nå, okay, men Anine, hun er på arbejde nu, så hun kommer hjem i morgen, så jeg skal være lidt stille om dagen, fordi hun arbejder. Okay, give hende en hotelophold. Det kan jeg da godt gøre. Hvor er det muligt? Kan jeg komme ud og hjælpe eller noget? Ja, det kan godt være. Nej, det behøver du ikke. Hånda. De er da unormale. Bare lige klap ham lidt over skulder, ikke? Så han da klar, ham der. Ja. Mhm. Der skal det ikke meget til. Han skal bare have lidt møs over sin pikhoved. Osh. Det er da vist ikke noget, der generer ham. Nej. Det er noget råd, når man sidder omme bag i, og ikke har hovedet op. Men det er du ikke... Hvad med søndag aften? Det ved jeg ikke. Nå. Det tror jeg ikke, jeg skal noget. Jeg kan ikke komme igennem her. Ja, fan. Ja. Jeg tror, vi skal gå derinde. Ja, det kan da godt se sådan ud. Dem ordner du, dem der. Hvad fanden sker der, mand? Røget er langt. Hov. Du skal ikke tro, du redder mit liv. Kan jeg det? Du skal ikke tro det. It's raining again. La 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 la. Synes du virkelig, at jeg er bøs, eller hvad? Ja. Nå. Sådan der. Jeg vil bare komme ud af kanten. Hvor da? Prøv at beskrive dig selv, uden at indrømme, du er homo. Uden at bruge et eneste tillægsord, eller hvad? Ja! Er det pervers? Det er Pamela Anderson. Hun er sjov. Hun er dygtig. Hun er god til det, hun laver. Og det er f.eks. regnbueørret. Hun har engang sådan skudt en kæmpe stor regnbueørret. Hun bare skudt den? Ja. Ej, jeg er sikkert en fræk en. Kan man ikke sige, hun er en fræk en, så? Jo. Nå. Gas. It's raining again. Nå, der er du, hva? Ja. Yeah. Jeg tænker, vi skulle hugge for de her biler her. Der er fandme mig, der er loot. Du kan godt glemme det, det er mit loot. Nå, jeg er ligeglad. Åbn munden, når du hoster. Eller skal jeg hoste dig i munden? Bare spyt mig i hovedet. Kan du ikke det? Hvordan gør man det egentlig? Bare spørg løs. Hvordan gør man det på en charmerende måde? Du kan invitere Funke Bettina hjem til dig i morgen.
Det tror jeg nok, at jeg skal ud og gå en lang tur. Hvor går du hen? Ud over en skrand, ikke? Ja. Så fucking Bettina havde den første, du inviterer hjem til dig. Nu skal jeg åbne pis for dig, du kan jo ikke en skid. Hvad tror du det her er, mand? Helbærbrus. Hunting Tower spotted, det skal vi op i. Åbenbart. Du kan godt glemme det. It's raining again. Hvad er det her? Hvad er der et eller andet pis her? En Wow. En indianersten. Hvad er det her? Jeg røg ned i brønden der. Ja. Er du tilfreds med det? Oh shit. Jeg brækker lige halsen og en lille dreng. Hvad skete der her, mand? Det er et godt sted, du har her. Ham og hans dåser, mand. Ja. Og det skal sådan en arbor der. Nå, lige en lystfisk. Du er en lystfisk, er du ikke det? Bare svøm ind i de der store tønder der. Bare svøm, så de kommer der direkte i hovedet. Så er det, der hjælper. Ja. Og se den der fisk der, den går der helt amok. Ligesom det var 1989. Det er sådan en ordentlig spedalsk. Spedalsk fisk. Flyt den mand der. Flyt den mand der. Du kunne få luft her. Okay, det fik jeg ikke. Jeg siger meget, ikke? Ja. Jeg kan give dig mund til motor. Mund til motor? Ja, og bare puste dig i røven. Ja, bare puste mig direkte i numsehul. Og det kan godt være, at jeg skulle have taget noget luft. Nej, det er fint nok. Ja. Det er du slet ikke brug for. Nej. Hvorfor gør du så ikke op og tager noget luft? Der var lige en hul til det igen. Jeg tager også luft her nu. Ja. Så sut mine pøller, mand. Der er ikke noget problem. Hvad tror du, det her er 1989 eller hvad? That's right, zombie. Der er en, der sagde, at han har brug for hjælp, og så dykker jeg under igen. Det gad jeg ikke høre på det pis. Du vil hellere dykke. Nej, jeg vil spørge om at komme under, mand. Ja. Hvad måske her? Her er en, der godt kan lide bare børste tænder under vand. Du synes, jeg er en idiot. Kom her, idiot. Ja, hvad skal jeg? Du skal passe på mig. Kan vi se ned her? Skal vi sgu nok. Hvad laver du? Jeg skal da sådan videre. Hvor du henne? Jeg er kommet op igen nu. Hvad? Jeg er kommet ovenpå igen. Op og over vandet. Struten, følger du stadigvæk med? Så skal vi da lige have et par spørgsmål på chatten, så vi kan svare på. Så at det gør den her stream lidt mere interessant, end man nu lige tænker den var. Er den spændende nu?
Nej, vi skal lige vente på nogle par spørgsmål fra ham. Ja. Så jeg håber da, at han lige kunne på eller vi kunne stille ham et spørgsmål for eksempel. Eller hvad tænker vi? Vi kan spørge ham, hvordan det står til. Nå, nå. Og der sidder en bøllerør her. Jeg tror sgu ikke, han kigger mere af strutten. Under det. Hvem fanden vil ikke Kan kigge på det her? du ikke bare delete ham så? Bare delete ham som follower. Ja. Så sletter han mig helt fra internettet. Ja. Så må han ikke gå online mere. Det er mig, der er admin på det. Ja. Og han er vampyr, ham Så det der. er måske en film nu, eller hvad? Ja, han er muslim. Ham der med pilen i maven, eller hvad? Ser du det lige nu? Ja, han er muslim. Jeg skulle da få mærke. Nå. Det forstår jeg ikke en skid af. Og var der ikke andet, jeg kunne lige gå... Og det her. Empty. Åbn det pis, der er den her. Ellers står jeg flik flak. Åbn det pis. Ja, den gider jeg ikke have med. Ej, det var fandme dårligt, den der. Hvad gav den for dig? Skade, 300 eller sådan noget. 300 her, okay. Mand. 700, det gider jeg sgu ikke at gå med sådan noget. Han skulle da farme ham der, lad være med at slå ham. Væk med hans hoved. Noobs, noobs. Noobs. Væk med det lort. Ja. Men jeg forstår ikke, hvorfor du samler så gode ting op i forhold til mig. The skills. Nå. Fordi at, så lang jeg tid at vi tror bare, skulle... det er fordi, jeg er en højere level eller sådan noget. Jeg synes bare ikke, vi er så langt væk fra hinanden. Nej, men det begyndte også lige... Altså, det kom meget pludselig, at det begyndte at give godt. Ja, okay. Har du så en fræk en her? Too fast. Tror du, der er lidt benzin over de her både? Ja. What a smug. Du bliver bare altid ramt på det der med spyt der. Grineren. Hvor hen vi løber bare med i stranden her, eller hvad? Vi aner ikke, hvad vi laver. Sig det. Lad os bare gå op og hente bilen der. Ja. Her. Ja. Så en guld taske der. Så en god guld taske, ikke? Fyldt med krotoner, du. Krotoner?
Lubricants. Glidecreme. Vores bil holder helt deroppe, eller sådan noget, jo. Hvad fanden laver du deroppe? Try to help the locals, men der er sgu da ikke noget. Ja, det er nok det. Det er nok Ben Affleck. Hvor er det? Jeg tror jeg. Uden mange priser. Han har vundet et par hundreder, har han ikke det? Jo, han vandt sidste år forårets kujon. Nemlig. Men det var også en flot pris. Det er noget af det bedste, du kan få. Hvor er der lockpick her? Fuck det af, man. Ah, fuck sake. Ej, så ligger jeg nede. Kom lige, red mig lige tilbage. Jeg skal lige samle stumper op for de her biler. Hold nu kæft! Kom nu, mand. Ja, okay. 10 sekunder. Hvordan er det svært med? Fræk sodavand her. Ikke? Hey. Ej, jeg er sandt med så liderlig hele tiden, mand. Kan du ikke det? Hun bare ligger og er mega liderlig. Nej. Nå. Du kender ikke det? Ej, det har jeg ikke prøvet. Men så skal der næsten lige... Det er også svært for mig. Jeg skal næsten lige gøre det lidt liderligt. Skal jeg ikke gøre det? Det tror jeg sgu ikke lykkes det. Jo, det kan jeg sgu da sagtens lige gøre. Lige stikke en finger op i det numsehul. Det bliver jeg ellers godt, du. Ja, ikke? Hvis du får en finger op i numsehul, bliver du så liderlig? Skal jeg lige give dig et rødt bum, jeg lige har samlet op her? Nej! Fordi du synes det er godt, selvom jeg synes det er rødt. Præcis. Præcis. Huntington Tower spotted. Det er jo fandme godt spotted. Det der jeg var oppe og hente det der røde våben. Fuck's sake. Men han er jo en idiot til at klatre. Ikke? Det kunne vi gøre meget bedre i virkeligheden. Ja. Skal du ikke hoppe som en idiot? Er du på vej op eller hvad? Lige nu der er jeg i gang med at tømme nogle biler heromme på en parkeringsplads. Fortæl videre. Det lyder sgu da næsten helt alt for godt til at være sandt. Det er Ford Taunus, kan jeg fortælle. Taunus. Ford Taunus. Strudemus, er du på linjen, eller hvad? Fuck, her er mange. Jeg skal have halvdelen af dit loot nu. Yep, you heard me, motherfucker. Så fuck det af. Gennemmer du det, man er ved at åbne en kasse, og så bliver de ved med at slå på en? Nej! Det er da heldig for dig, egentlig. Ja. Ja, hvad fanden er det for nogen, det her? Det ved du ikke engang. Nej, det ved jeg ikke. Hvad skriver... Nej, strålmuseren har sgu ikke svaret endnu. Hvad bliver han af? Ja. Det kan være, han svarer alligevel. Det var den her, der fucker lidt op her. 2 sekunder.
Alalalala, long, long, lige long. Ja, du skal have en større grafikkort i computeren, hva'? Ja, jeg skal have sådan en større grafikkort i min telefon, så jeg lige kan se, hvad fanden det er, der I laver her, ikke? Hvad siger den her? Åh, strutemuseren er her jo! En Gmail-account, måske. Jeg skal opgradere min Gmail-account. Strut, mens du sidder her og kigger på os, kan du ikke lige opgradere min Gmail-account? Det skal ikke koste dig en krone. Ej, han kan godt betale lidt. Skal han ikke betale lidt? Hvad? Han kan betale 15.000. 15.000? Hvad siger du til det, strutemus? Ej, det synes jeg godt, han kunne. Det skal du sgu ikke... Så får du også så får du lov til at have en hel terabyte mail. Det er fedt. Ja, det er mig, der gør det. Men han skal betale det. Ja, det er meget fair. Jeg gider ikke slås med den. Det gør du. Jeg gider sgu da heller ikke, mand. Og der er mange der. Ja. Åh, oh, wow. Oh. Der er en, der spawner foran mig lige pludselig. Ja, jeg er ligeglad. Hvad skriver han? Strutemusen skriver, eller han skriver... jeg sender sgu også en masse til bunde, mens dejlige pakker med dejlig hygge. Hvad hedder det? Så er det jo 2 gange 15.000. Du er ikke, du kan ikke give os begge to for. Du måske lige opgradere os Gmail-konto for 2 gange 15.000. Ja. Yeah. Kan han ikke gøre det? Jo, det kan han nemt. Ja. Nå, det kan han da. Jeg har også, jeg har ikke plads til flere spil på min Steam-account, så det tænker jeg, det kan han også opgradere. Hvor mange har du? Der er én spil, ikke? Ja. Kæmpe stort spil. Det er det der Sinke Flagskib, eller hvad? Det er det der med Tordenskjold. Ja, det er gode spil med Tordenskjold. Skriv nu fat din... Tordenskjold Simulator. Er det der fylder så meget på Steam? Ja. Hvorfor kan jeg ikke bevæge ham, så han ikke skal til at hoppe ned med en gang? Han skriver, der er delay på beskederne, men det kan vi fandme da ikke regne med. Kan du ikke opgradere det? Nej, det er der ikke. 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 Hvad er der? Hvis jeg siger... Det er fordi, han ikke har en dual-core processor i sin computer. Er det sådan en dual... Det er sgu da rimelig nyt, er det ikke det? Jo. Hva? Men hvad hedder det? Hvis jeg siger nu, så skal du tælle, hvor mange sekunder der går, før du hører, jeg siger nu. Og så skal du skrive det med det samme. Men der er ikke nogen, der ved, når jeg siger nu. så du skal bare gætte dig til, når du skal... Når det er, jeg siger det. Au, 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 au. Min telefon siger, at jeg skal være mere aktiv. Det kan jeg ikke forstå. Din telefon siger? Ja. Han spørger, om vi skal i skoven. Det lyder ellers noget fristende, du. Gør det det? Altså, hvorfor er det, vi skal gå så langt? Det er den er sgu da lige hernede, bilen. Ja, men hvorfor skal vi gå så langt? Du skulle også, vi går videre, er vi ikke det? Det tror jeg ikke. Shit, jeg faldt ned! Jeg går fat! Gris! Du er en værre gris. Motherfuck! Hvad skriver han her?
Ja, du skal bare skrive løs, når det er. Ja, hver gang jeg siger nu, så skal du bare skrive løs. Det skal ikke. Er det ikke sådan, vi aftaler? Var det ikke det, vi plejer at sige til dem, der følger med på streambundet? Jo. Og så vil jeg godt sige velkommen også. Ja, nu er der 20 nye viewers. Så skal du sige velkommen til dem. Goddag, herre viewer. Velkommen til. Kan I have en god aften, mens vi spiller? I skal bare sidde og kigge, skal I ikke det? I er ikke velkommen. Det her, det er ikke et MMO. Så. Det er ikke engang MMO, mand. Og så sidder I og ser det her. Hej, I kan ikke join, mand. Sådan der. Så er det fjolse. Men hvad er det ligesom en condom? Så er du med i bilen her? Jeg regner med, at du sidder bag i. Nej, det var fordi, jeg lige stod lidt kigget på... Der var sådan nogle små trehjulebiler. Trehjulebiler? Ja, sådan nogle små grimme nogle. Så er du motocross nogen, eller hvad? Ja, rigtig godt. Ja. Oh, her. Du gætter ikke, hvad jeg skal sige. Ja, du er over i bilen nu, eller hvad? Mm. Så kommer jeg. Jeg er allerede på vej. Det her, det er sgu da ikke en bil, er det? Man skal sgu da bare hældes ud over. Traktor. Det er en traktor. Hvor er det der? Try to help the locals. Hvor er det henne? Ja, lige meget. Hvad skal vi så? Det skal du ikke bekymre dig om. Vi skal bare gøre det samme, som vi har gjort. Kan du ikke, hvis du går ind i din under quest, så kan du lige se, hvad for en du har sat på. Ja, men der står jo et eller andet, og vi tager nogle side quests der. Very hard eller sådan noget, ikke? Har du ikke en, der hedder... Nej. Down the rabbit hole. Nej. Jeg har en, der hedder side quest eller andet, Meet Belal. Bilal, lad os stå til ham. Jamen, så er vi jo, han er lige herovre. Lol. Lol. Er den også på din map nu så, eller hvad? Hvad for noget? Meet Bilal, står der ikke derude i The Mechanic, eller ude til højre side? Okay, fint. Meet Bilal, the gas station. Ja, lige præcis. Oh! Kør hurtigere. Kør, okay. Ja. Nå, kæmpe hat. Det er ikke min bil, jeg er pisse ligeglad, mand. Det kan jeg se. Strutten, ja, kan du ikke, kan vi ikke få strutten til at lige søge en walkthrough på nettet imens her? Kan du ikke finde en walkthrough? Hvad skal vi gøre fra nu af? Hvilken vej? Vi skal til højre. Og det her? Hvad? Du tanker op. Hvad skriver han? Skriver... Jeg tanker bilen. Du bliver her. Han skriver, at han synes, at vi er kloge. Er du tanker? Hey, han sidder og ryger cigaretter. Det gør han vel ikke? Er han en... Er han sådan... For ham, han er virkelig sjov. Og der er sådan en håndsignshav herovre. Fuck det. Ja, okay. Destroy. Kom nu, din... Min mor, hun synes, at jeg er destroyer. Så derfor har hun kaldt mig det. Er det rigtigt? Din mor, hun er da vist en rigtig, rigtig fræk en. Hun er skør. Har du en blueprint her? Er det? Ja, der er en her i skuffen her. Kom herind. Der er i skuffen. Prøv ikke på. Nå. Nå, vi skal bare gå ind ad døren. Jeg får sådan en hindbærbrus. Han har allerede tabt bilen, du. Han har allerede tabt den der DeLorean der. Yeah.
Sad han under nede? Hvad? Han sad under nede. Gjør han det? Det gjorde han da. Det er sgu da ikke stående. Mm. Kan du se den der kompressor derovre bagved? Ja. Den skal vi have monteret på din bil. Min bil skal køre på luft. kun luft alene, det er sgu godt nok til den. Det er bare et spørgsmål om at komprimere det nok, og så, ja. Så sætter vi bare ild til det lort. Er det bare det, det handler om, eller hvad? Mm. Mm. Man hører jævnligt om folk, der har lavet sådan en racerbil, som kører på luft. En DeLorean, eller hvad tænker du? Ja, det kan det nemt være. Ja. Der findes mange forskellige racerbiler. Vi er gode til at køre bil sammen, så det er jo meget cool. Hvad? Vi er gode til at køre bil sammen. Ja, ja. Og jeg har sådan noget... Jeg hørte ikke efter, hvad vi skulle. Han sagde et eller andet med, at han bare skulle, han skulle have glidecreme til ham her dreng her, han hygger sig med. Ja. Jeg henter det. Ja. Nå, man kan recall vehicles her. Ja, hvis at du hvis man vil men så stiller den, den er bare sådan lidt random, bare i nærheden eller sådan noget. Nå, okay. Er der en sidequest her, Moni, så? Ja. Oh, jeg står, shit! Jeg sidder i bilen og bliver slået i hovedet, fordi den, vi ikke kører. Der er en, prøv at se herovre. Lad os lige leve herovre. Bare kør herovre, hvor jeg er. Nå, du er... Der kom lige sådan en trold. Nu får jeg besked her, der står et eller andet, Bunde, eller hvad hedder det? Bunde, skal du høre her, hvad Strutten han siger. Jeg åbner sgu lige nogle dejlige rejechips med hvad sker der? Med æblesmag. Æblesmag. men jeg drikker noget røv, dårligt eksotisk sodavand. Men hold kæft, et hyggeligt show, jeg siger. Altså, der er jo et eller andet top dejlige seer her, der er tilfreds med det, han ser. Det er det jo. Altså, det er jo det. Det er i hvert fald... Noget af det, vi drømmer om, det er at gøre ham tilfreds. Det er det jo. Men så er det jo det, næsten vi skulle til at lave sådan noget... altså, vi skulle næsten til at kræve penge for det. Ja, ja. Altså, så tænker jeg, så kan vi få... Hvad koster sådan en biograf, du? Det koster vel 300 eller sådan noget? Ja, par gange. Nå! Du har et års abonnement for 15.000. Er det 15.000, vi er oppe at snakke i, eller hvad? Okay. Så det er sgu det, vi aftaler. Strutten, 15.000. Og det kan så betales med MobilePay eller på posthuset. På posthuset? Mm. Mm, det var satans. Ja, ja. Og nu skal vi lige se her, hvad der er quest her. Så der er et eller andet her. Okay, jeg kan ikke se en skid, mand. Jeg kører bare. Jeg bliver nødt til at tage hovedet ind i bilen rimelig tit, for at være sikker på, når vi kører ind i ting. Ja. Han siger, han sender det med brevdue. Ja. Men det er også en mulighed. Er det det? Ufrankeret. Jeg skal bare sætte min næbel på den, så flyver den herhen. Ja. Kør. Og jeg kommer op her.
Ja, vi skal den her vej, det er jeg helt sikker på. Ej, vi sidder fast, Åh, shit! Og det gav mig 100 i driving skills, det der. Sådan, man. Pro driver. Skal ud. Og det var lige der, det var ovenover, det var lige der. Det er lort. Nu skal du skal du gå ud og skrælle nogle æbler eller sådan noget? Er der flere? Ja. Jeg hopper ud. Hvorfor? Fordi jeg tænkte, så kunne jeg måske nå at blive brun. Det kunne jeg ikke. Nå. Det er jo neden under broen, eller hvad? Hey, jeg er lige her, hvor jeg er. Nej, så er det over på den anden side. Jeg er inde i, jeg er der, hvor vi skal være. Nej! Ej, du skal lige ned og redde mig. Jeg ligger hernede under broen. Skynd dig lige ned. Gud, jeg er der. Jo, gør det lige. Jeg ligger lige nede under dig. 10 sekunder. Jeg er nede. Ej, nu kæft. Hold kæft, du er noob, mand. Det var sådan en snor, jeg skulle glide på, og så fik jeg ikke ordentligt fat i den. Det er pro, er det ikke det? Det er ikke så pro. Strutten, han er imponeret over, hvordan vi kører. Nå, det er han sgu. Sådan er, hvor min bil blev af. Ja, den holder vi der under at bruge. Jeg tager mange penge, mand. Kan jeg ikke dismantle en masse ting her? Den holder sgu da ikke under broen, den holder op på broen. Åh oh, ja. Er du allerede derovre, eller hvad? Ja, ja. Strutten, du skal være velkommen til at bare stille nogle spørgsmål. Er der noget, du vil vide om spil? Er det HD det her, eller hvad tænker vi på? Hvad tænker vi? Er det flot, eller hvad? Stil et spørgsmål. Full rate, tænker. Full rate. Mobilselskabet full rate. De har lanceret det her. Kig lige på dine sko, så kan du også se. Det er Nike sko. Åh oh ja, det var full radio. Vi kunne købe lækre sager, ham her du. Ja. Yeah. Jeg køber sgu bare det hele. Det gør jeg. Skal jeg lige hoppe med her? Er det, hvor er du henne? Jeg er lige her ved siden af. Hov, ej, jeg har lige refueled din. Fuck det, mand, jeg kan ikke bruge penge over din, mand. Hvor skal vi køre ind? Bare hen til, ind til prikken. Power to the people. Hvad skal jeg se? Ja, det er en sidequest, så lad os bare tage det.
Hold kæft, man. Du skal have ramme alt, mand. Jeg tror, vi skal hernede, du. Og nå. Men Strud, er det noget, du vil vide om spillet? Er det, jamen, hvad kan man spørge om? Er det, kan man spørge løs, mand? Hvad fanden er der at spørge om? Capcom for helvede. Så. Det er Capcom, der har lavet spillet. Det er dem, der er bag Resident Evil. Blandt andet. Ja. Og det her. Du døde jeg lige pludselig. Jeg synes, man mister mange af pointene ved at dø. Jeg kan for langt. Han spørger, om det er virtual reality, og spil, det kører godt, og ja, reality? Han spørger, om det er full raid, og Toppy. Han synes, han er sgu godt imponeret. Ja, han sgu. Du er sådan, det er spil for choppy mennesker, eller hvad? Er det det, han siger, eller hvad? Det er sådan, jeg forstår det. Ja. Men du skal lige komme og hente mig her. Hvad laver du? Hvad skal vi her? Det er der, min gule prik er jo. Nå, okay. Jamen, det er fuld, en fuld forbindelse, man skal have for at kunne køre spillet her. Er det ikke det? Man er forpligtet til at elske det. Med venlig hysen. Peter Pedal. Peter Pedal spand. Peter Pedal. Det er et godt navn. Ja. Men altså, hold ikke tilbage. Bliv ved med at spørge. Hov. Der er et eller andet missing. Han sælger en bue til dig, det er fandme lækker. Og skal han bare have en ordentlig lam og kende, eller hvad? Okay. Og så er alt hans lår. Og der er sidequest her på tavlen. Der er sådan en missing person, pis. Racist, that's racist. Kan vi køre race, mens vi bare sidder to i en bil? Det ville være mega sjov. Det skal vi da gøre. Ja, så er det dig, der kører. Jeg gider fandme ikke, at vi skal køre. Jeg gider fandme ikke at køre, mand. Det skal ikke have nogen point. Hopscotch. Kan du starte sådan en race? Okay. Er det her også, eller hvad? Er det ham her? Hold, vi skulle da... ham skal man ikke kigge på for længe. Det må være heroppe. Hvad er der race her? Er det en trailer? Hvem fanden siger det? Exploding arrows. Giv mig den, din idiot. Oh. Lubricant. Uff, det er det bare. Ja. Ja, det er det sgu. Det er svært at vælge. Ja, det, når man har de her sådan 300-400.000, ikke? Ved hvad man skal vælge det. Video. Det er jo. Skal vi ind og sove lidt? Ja, det kan vi godt. Det er en god idé.
Good night, good light. Det er sådan et ordsprog. Der er ligesom 10 timer. Udmærket. Ja. Nu er jeg sgu godt at udhvile. Jeg er klar til at slås med svenskeren. Det skal vi ud i krig, du. Ja. Hvad er det race? Lad os lige kigge kort her. Det er nedenunder. Hvad er det der, der? Missing persons. Nå, der er sådan noget missing persons herovre. Der er noget her lige hernede. Så prøv at gå derover lige at kigge. Jeg lige lader så en mark derovre. Nu skal jeg lige finde ud af, hvor fanden er du her nu. Missing persons. Hvad er der herinde, her, hvis du trykker på den der radio der. Ja, så recaller jeg min bil. Ja. Man skriver, struten han skriver, kom og få. Jeg lagde noget ind på det her arbejdsbord, et eller andet collector. Gør det. Hvorhenne? Hvorhenne? Hvor er du hen? Her. Der. Ah. Han skriver, kom og få, jeg skulle nu være nogen. Men hvilke game skal jeg erhverve mig, hvis jeg skal spille noget co-op? Det kommer an på, hvem han vil spille med, ikke? Ja, det er det, ja. Er det Funky Bettina? Er det forsanger for Glassjaw eller? Ja, han er også med i den. Nå. Ja. Upgrade. Jeg skal lige upgrade her. Ja, ja. Du er ligeglad. Fuldstændig. For fuck's sake. Der skal altid komme Hvordan gør jeg det? Hvor skal vi køre hen? Men har du kørt derhen, hvor jeg havde den der missing person? Nej. Jeg har lavet sådan en blå mark der på kortet. Lad os gå derhen. Okay. Kan du være med at snakke med min mor? Jeg kan godt lide, at vi skal køre hen til den blå prik der. Vi kører lige nok i den modsatte retning. Det er lige her hen. Jeg aner ikke efter, du skubbede rundt med mig der. Nu kører jeg bare rundt ud i en skov. Hvad kan man kalde det? Sindsforladelse. Er det ikke, man kan kalde det? Forlad mig. Okay. Det må hernede. Ah, så stop. Og det er bare lokum det her. Der skal der ikke en skid. Det er det her også. Jamen, strutten, du skal da købe det her. Det er da god hygge. Og så skal du købe Bloodborne. Hvad er der mere på det? Det tror jeg godt, han er ret vild med Dark Souls også, så det tror jeg godt, han kan. Og så skal du have der er det der Helldivers der, som er gratis lige den her måned her. Jeg ved ikke om du når det, men
Det skulle vist være ret sjovt i co-op og ret svært også. Skal han little big planet, ikke? Det eneste han er skeptisk over er controlleren, da Xbox One controlleren er ret awesome. Man tænker mere på 6 lose og ryger den rubber virkelig hurtigt af, eller er det bare fis? Altså det er ikke sket på mig nu, at min det der rubber der på, eller på sticksene, de er røget af. Er det ved din bunde? Ja, ja. Nå, men ellers, jeg har aldrig hørt om, at det skulle være et problem. Nej, men men jeg har set, at men jeg synes, at controlleren den virker lidt cheap. Altså, den virker sådan lidt plastikagtigt noget. Jo, men er det ikke ligesom om, at den allerførste version, den er af PlayStation, der føles den også mere tight? Jo. Ja, det kan godt være. Det kan selvfølgelig også bare være heldig leverance, ikke? Heldig alliance. Ja, så vi er lidt uheldige her, måske. Måske. Jeg kan sgu da ikke finde det her. Men det siger stadig, at der er en missing person her. Og det er fordi, jeg skal tjekke de der lige der, måske. Ja, jeg var lidt dum. Jeg kom til at køre efter min egen mærke. Og der er en ID her. Hvor skal vi hen nu? Jeg vil gerne lige med dig. Så finder jeg ud af Kvester. Hvor er du henne? Jeg holder ved politibilen. Nå, okay, der! Okay. Men selvfølgelig skal man vende sig til selvfølgelig skal man vente sig til controlleren i forhold til Xbox-controlleren. Men i det mindste er det her endelig den bedste controller fra PlayStation af. Men det siger jo heller ikke så meget i forhold til deres gamle. Nej. Er du med eller hvad? Ja, jeg er med. Nu triller vi. Ja, du skal hen til lad os lige se her. Ja, du skal hen til det der. Den der punkt der er der. Den gule, eller hvad? Mhm. Ja. What? Det kunne du sgu ikke køre igennem det der. Nej. Det er den her vej, vi skal. Mm. Oh, der var tre. Det kan jeg lige mærke her. Kan du mærke det? Sådan. Det her er slemt dumt. Men det kunne også være fint, hvis du købte det ved jeg, den har du selvfølgelig til Xbox der, med Siege, hvis du er du skal spille det med nogen eller sådan noget der. Jeg spiller der for det Siege meget. Og skal lige hjælpe dig med den der? Hvorfor er vi her igen, mand? Det ved jeg ikke. Wow. What? What? Det er mega snydt det der. Ja, for noget. Den forsvandt hver eneste gang, jeg skulle sidde og slå den. Hvad fanden laver du, mand, din idiot? Lad mig lige komme med her. Og hvor vildt ud igen, ikke? Jo. Er du med? Ja, ja.
Du skal være en noob. Er du ikke der? Jo. Oh, der er en slem stor sten, du. Jeg kan lige købe om den. Jeg kan lige købe om det træ også. Wow, what the fuck? Jeg kan slet ikke gøre en skid her. Jeg får sgu da mega mange slag. Ja, ja. Jeg vil lige gøre noget ved det. Kom nu afsted. Jeg skal lige finde ud af, hvordan vi kommer over den her kløft her. Men det er jo bare en enkelt sten, er det ikke det? Der er sgu da sådan en fin bro herover. Den skal jeg derovre til. Skal jeg spytte dig i hovedet, eller hvad sker der? Du spiser slik nu, eller hvad? Eller er det en lækkerste gulerod? Det er guler. Det er guler. Skal jeg kysse dig i ansigtet, eller hvad skal jeg? Kysse mig? Nå. Og du er en af de der spasser, der er på igen. Det kan jeg også se. Åh, der døde jeg der! What the fuck, man? Hvorfor mistede jeg så mange... Mere. Ja, jeg mister mega mange survivor points, hver gang jeg dør. Det er da mega latterligt. Det er fordi, du kører jeg som en idiot. Kan jeg fikse dig? Det kunne jeg ikke. Nej, ikke når jeg dør om bag der. Strutten han spørger, hvad vi spiller lige for tiden. Sammen. Dark Souls. Jeg vil lige starte på Dark Souls, fordi jeg bunder han ikke. Han er mega noob. Det her er ja, så hjælper vi. Vi hjælper Martin igennem med Bloodborne igen. Men han er jo en fucking knold. Men han spiller overhovedet ikke Bloodborne alligevel. Ej, han er fandme en idiot, mand. Ja, og så skal vi til Bunde har også købt Siege, men du har ikke rigtig sådan spillet det ordentligt endnu, vel? Købt Siege, Rainbow Six Siege. Nej, jeg har ikke rigtig gået i gang med det endnu sådan. Så den skal vi også i gang med et eller andet tidspunkt. Og du er mega langt væk. Ja, kan du komme og hente mig lige? Nej. Hvorfor fanden mister man så mange af de der survival points? Det er klart, at man aldrig bliver levelet ordentligt op, hvis det er. Hvor fanden skal vi hente, man? Og så har vi også hvordan har du fået hentet det der Helldivers der? Nej, jeg har ikke hentet det endnu. Okay, jeg men har, du skal trykket det, så det er købt, eller hvad skal jeg sige. Okay, det er fint. Kan du komme tilbage og hente mig? Nej. Jeg er ude at svømme nu. Leder efter det der, vi skal finde. Du er svømme? Det er ude i havet, åbenbart. Ja. Ja, du kan vist godt blive PlayStation Plus medlem, bare online. Altså, jeg tror det er et eller andet, men har man ikke også første måned? Gratis, men altså den spørger efter sådan dine oplysninger og sådan noget kontooplysninger og sådan noget der, og så får du første måned gratis, eller hvor lang tid er det man får gratis på det der PlayStation Plus? Ja, det er vist rigtigt. Og så kan du bare gå ind på deres store via mobilen og så bare trykke den til at downloade dem alle sammen der, hvis det er.
Og så kommer de bare tilknyttet din konto. Og det er sgu da ikke her, du er. Nå. Jeg har svømmet ind i en eller anden hule. Ret meget noget lort. Vent på mig. Sørg for at have godt med luft i hvert fald. Jeg er ved at dø, tror jeg. Nej, jeg klarede det. Det er mega stort herinde. Strunden, det er ikke det, du ikke skal sætte op, mand. Du skal bare til at komme i gang, du. Vi skal senest spille i morgen tidlig kl. 8. Så du kan lige så godt bare... Du skal ud og lede i aften og ud og sælge dig selv på gaden, eller hvad du nu skal til. Bare kom i gang, mand. Oh, fuck, jeg er død. Ja, men du løber du alt for langt i... jeg kunne ikke komme og redde dig, mand. Nej, det kan du ikke uanset. Jeg ligger nede på bunden af havet. Åh. Fuck. Det der, det bliver en lorteugle. Ugle? Ugle. Jeg føler med dem der, som springer rundt om natten og er mega stærke. Åh. Vi har ikke en chance. Vi har ikke en chance til. Det er sgu da også det forkerte sted, er det ikke det, du er? Nej. Nå. Det udelukker jeg fuldstændig. Ja. Alalalalalong. Alalalalalong. Skulle du hente hende nu her, eller hvad? Ej, der går nok lige en 20 minutter. Nå, okay. Hvorfor har hun ikke selv taget bilen i dag? Det er fordi, de skal betale for at parkere der. Seriøst? Ja. Okay. Hvor langt væk er det fra, hvor I bor? 5 kilometer eller sådan noget. Nå, okay. Det tager jo ikke lang tid at hente hende heller, ikke? Ej, nej. Hvor du hen? Er du helt derude? Hvorfor er du helt derude? Nej, jeg er kommet hen, hvor du er igen. Jeg ved ikke, hvor vi er. Vi er ude i vandet, ikke? Nå, nej. Skal vi gå ned i den hule, der er nede nu, når jeg er hernede nu? Kan du fandme selv gøre det, en idiot? Det gør jeg. Jeg er på vej hernede nu. Best way of swimming, 2016. Jeg kan godt lide sådan en, jeg kan godt lide sådan en god skotsk kvinde. Er du med mig nu, eller hvad, den her gang? Det er sgu ikke. Er du op eller nede? Jeg er svømmet ind i hulen igen. Nå, det er også. Jeg tror, jeg er med. Jeg kan se en skid, mand. Og der er du. Jeg har tændt lommelyd. Er du på at tænde din numsehul også? Jeg er tændt. Hmm. Hvad er det for nogle, I får besøg af i morgen? Det er sådan noget, 100 meldte sig til Airbnb. Så det er sådan noget med at udleje. Så er der sådan nogle, der leger et værelse eller hvad? Ja. Nå. Hvad skal I så med det? Hvad? I skal vel ikke noget med dem? De skal vel bare have værelse, skal de ikke det? Jo, men om de har lejet stuen, eller jeg tror måske, de har lejet begge værelser, jeg ved ikke. Og det der er lidt nederen, er det ikke det? Jo. Så I skal bare gemme jer væk så, eller hvad? Er du med stadigvæk? Jamen, jeg synes, at der er rimelig mange af de der fjender, der. Jeg er helt enig. Svømmer du, eller hvad? Ja, jeg dykker ned under og fortsætter. Okay, god idé. Det gør jeg også.
Med venlig hilsen, kondombroen. Yep. Hvad er dit yndlings Playmobil her? Det er Frejeren. Frejeren? Ja. Ham der er god til at feje, eller hvad? Så snakker vi om. Jeg har lavet liv, men hvad fanden sker der? Gjorde du også det her sidst? Svømmede du, eller gik du op sidst? Jeg gik op. Ja, okay, det er måske ikke det, man skal gøre så. Nej. Ah, fuck nu det her, mand. Hvis de der, de kommer efter os der, så skal vi hoppe ned i vandet i hvert fald. Ja, det kan vi nok blive nødt til. Hvad er det, vi skal herinde? Hov, der kommer en ud her! Oh fuck, de kommer! Hvad er det meningen, at det skal ske det her, eller hvad? Der stod et eller andet med heavy attack, et eller andet. Ah, fuck. Åh, shit. Nej. Fuck mig. Red mig. Skyd dig. Ja, men det kan jeg ikke, jo. Giv jer tre. Ja, skyd. Jeg kan ikke gå op ad vandet. Jeg er lige faldet ned også. Skyd dem, mand. Nemt. Hvor mange sekunder er tilbage på dig? 3. Har du et spørgsmål til strutten? Så skal du stille det nu. Jeg er døde også. Det er lidt noget lort. Er det lidt noget lort? Satans! Giv mig en pil. En ordentlig en. Haha. Oh, har du da lige sådan en håndpistol der, eller hvad? Den er lidt dum, den her mission, synes jeg. Ja. Med venlig hilsen. Tine Femfinger. Tina Tømfinger. Den tager vi ikke, den her, så. Nå. Det er egentlig en god idé. Og der er sådan noget racing her. Der er racing her. Og hvis vi går over til den orange nu, så er der racing. Ja, okay. Hvor er din bil henne? Den er hernede. Ja. Den er lige herovre. Hvorfor mister man så meget liv af at se bag i bilen? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er fordi, man kigger op og slår hovedet eller sådan noget. Ja, det kan godt være. Hvis du går ind i den bil der, så bak. Det skal bak. Hvor skal jeg køre hen, siger du? Over til orange nu. What the fuck? Jeg kan ikke gøre en skid, mens jeg sidder her. Den der idiot der. Oh shit. Sådan, det var godt. Så jeg er med. Nej, jeg er ikke med. Jeg er ikke med. Hvad sker der? Nej, jeg er ikke med. Ah. Jeg er med, kør! Kør du for helvede! Ja, jeg er med!
Hvad sker der for det, mand? Fuck, mand. De går da totalt amok, nogle af dem der. Husk at tage noget liv og sådan. Ja, men jeg er okay med liv. Åh, nej. Du går det i aften, der kommer der en rigtig tiger. Der er et eller andet, der bliver ved med at slå på os, eller sådan noget, tror jeg. Det skal da der bliver ved med at køre ind i en mulig pis her. Hvor fanden er den orange henne? Er der ikke ude i vand? Det skal da helt herude, mand. Hold kæft, mand. Hvad laver du under vandet endnu? Jeg skal lige se, om jeg kan sætte mig ind i bilen igen. Hold kæft, mand. Sådan er det. Og har du... Værste spil ever. Ja. 1 ud af 10. Tak. Selv tak. Kom op, så får du fandme sådan en lige i hovedet. Jeg er på vej. Wow, hvor langt er det derovre? Det er 700 meter, mand. Det hjælper ikke noget, når vi kan nogen bil med. Det er også det, jeg får, jeg brokker mig. Giv nu fat i noget! Ja, kan du heller ikke komme op? Jo, der... Nej. Og nu kommer vi op her. Fuck nu det her, mand. Parkour, mand. Parkour. Gå nu op, mand. Der er en Alfons Åberg bag dig. Fuck sake, man. Hvor er der en ambulance for? Ja. Hvordan kommer vi op på det bjerg der? Yeah, lockpick den her. Fucking hell. Er det den gule prik derovre? Den er easy den her, jeg kan ikke finde ud af det. Er det den gule prik, vi skal over til? Det er jo helt i den anden ende af banen. Lige præcis. Ja, der er nogle, fuckhoveder herovre. Rejs dig op, din knold. Fuck, vi skulle ikke have reddet ham, mand. Nej, jeg hader. Ja. Hvad kommer vi derop? Vi skal rundt om med bjerget. Ja. Hvad tror du, det her er 1989, eller hvad? Ja. Så skal godt ud. Det kommer til at tage en hel dag, det her. Ja, hvor er det fucking bil henne? Den er under vand. Den står ude i vand, ikke? Satan, tag dig. Velkommen til.
Tak skal du have. What? Har jeg mega dårlig stamina, eller hvad? Har vi været oppe i den her, eller hvad? Ja, ja. Nå, nå, jeg er ligeglad. Men det er du vel også? Nix. Mm. Med venlig hilsen. Fuck, det tager lang tid at løbe den her du. Og vi er kun 160 meter væk nu. Det er ikke nok. Nails. Det skulle godt nok gøre. Ja. Endelig. Er du der? Ja. Jeg ved ikke om jeg har løbet forkert. Kom her, så skal du fandme få. Får du fandme så møsser din pk, mand. Strunemus, ser du stadigvæk med? De så har jeg nemlig lige et lille, lille spørgsmål til dig. Bare et lille spørgsmål til dig. Hvad hedder det, strutemus? Hvad laver damen så en skøn fredag aften? Sidder I bare alle og hører på mig, eller hvad? Og bunde? Hvad? Ja, hvad? Sommer for helvede. Jamen, jeg stiller det. Pizza place. Pizza. Burning rubber. Drive to the racing area. Okay. Med venlig hilsen, kondombroen. Nu vil jeg gerne med den bil der, eller hvad? Jeg tænker skal... lidt, at du kører, fordi at, lige pludselig så skal jeg jo hen til. Dame hun laver... Hvad siger du? Skal du hente hende om lidt, eller hvad? Det ved jeg ikke, så det kan godt være, det er bedst, hvis du kører bilen. Nå, hvis hun ringer, eller hvad? Ja. Kan du bare lade være med at tage den? Jo. Har du recalled din bil? Nej, det kan jeg lige gøre. Oh my god. Tror du overhovedet, den gider komme, når den står derude i vandet? Nej, det tror jeg sgu ikke. Matematikaflevering, hva'? Hvad fanden står man lige? Rasmus Sebak. Hvem fanden ser Rasmus Sebak? Ja, det er et simpelt spørgsmål. Hvor er du henne? Jeg prøver at lede efter min bil. Den er her. Min bil? Ja. Ja. Og ja, den er herovre. Bunde, kan du godt lide Rasmus Sebak? Er det ham med den sjove? Ja, det er ham der gætter grimasser ting der. Ja, han er sjov. Nemlig. Og kan du med? Jeg er lige ved at opgradere den, så vi er ven.
Men det er derfor, jeg ikke kan starte den. Sådan noget pis. Ja. Jeg sidder bag nu. Ja. Det burde være den hurtigste turbo og motor, man kan få i spillet indtil videre. Okay, det er jo ret hurtigt, du har fået fat i det. Ja, no shit, det burde det være. Hvordan har du fået fat i det allerede? Skills. Nå, okay. Hvad sker der? Oh shit. Hvad skal vi? Hvad laver du? Og her er det. Du skal herover og join, du skal herover og join. Ja. Jeg skal lige af med dem her zombier her. Nej. Irriterende. Hvor er du fandme? Jeg kører allerede. Er du med? Sådan. Hva? Nej. Ja. Nå. Hvor fanden er du henne? Jeg skal da ud og køre race, mand. Nå. Jeg er ikke med. Jeg står her på stranden. Super. Du kører rundt i din egen bil, så? Ja, det ved jeg sgu ikke. Lige pludselig satte man bare ind i det, og så kørte jeg. Folk er ligeglade. What the fuck? I aften kommer der en tiger. Tiger? Tiger, miss. Men der er tit ret stor forskel på, hvornår hun er fri. Nå, okay, så hun kan godt arbejde lang tid over nogle gange, eller hvad? Ja, jeg ved ikke helt, hvordan fanden det egentlig hænger sammen. Jeg tror, det er hvem, der starter vagten, og så er der lige et overlap. Ja, okay. Kører du stadig race? Ja, jeg gør sgu så. Det er sgu da ikke så dårligt. Ej, ja, der er rimelig mange checkpoints her. Men hvem er hele sådan en condom brown? Brown. Så nu er jeg snart færdig. Det er da ikke så dårligt. Nej. Jeg håber, jeg får 200 achievements for det her. Boom. Hvad vil han snakke om, Molle? Jeg ved sgu ikke, hvad han har gang i. Han er en fjols. Hvis jeg snakker hans tid, så var han fandme dårlig. 2 sekunder, jeg rammer lige. Ja. Kender du det der strutten, hvor man bare ligger og bare har lyst til at rive i pivetøjet? Kender du det? Ja, man bare ligger bare. Så ligger man bare en time, ikke? Og så ligger man bare og tænker på alt muligt. Man kan tænke på alt muligt dejligt, ikke? Når man tænker på at køre mega hurtigt i en bus, og så får man bare lyst til at, ja, så får man lyst til bare at rive i den. Kan du ikke det?
Nej. Hej. Du skal lige komme hen til mig, siger den. Ja, hvor er du henne? Jeg er oppe ved ham, Bilal. Kan du bare... Det er den gule klik, ja. Ja. Kan du bare trykke på sådan en knap nu? Nemlig. Oha. Strunemus, han kan godt lide at køre hurtigt i en bus også. Ja. Oha, det er frækt, er det ikke det? Så kan han da forestille sig, at han er chauffør. Mhm. Oha, så går han også all in, gør han ikke det? Oha. Oh, der skal sådan en paint job. Ja, den har du da rigtig fortjent. Ja, den har du da rigtig fortjent. Hvad hedder det? Er der en sidequest her, eller hvad siger den? Ja. Skal vi... hvis du skal finde på det sødeste, du lige kan sige til struten, hvad er det så? Skøge. Ja. Synes du virkelig, det er så sødt? Yeah. Hvad? Skal jeg lige hoppe med? Du kan lige køre den, kan du? Er du med? Sure. Hvad er det? Struten han siger, at du giver en omgang. Så skal vi da vidt på krog og have alkoholfri øl. Så skal der også være en nøje. En nøje. En nøje. Return to, jeg siger. Okay, det gør vi. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forstå det. Nej, det ved jeg ikke. Hvor er der nu her? Jeg kan godt lide, at du sætter dig i min bil, og så fyrer du den bare ind i træet. Ja, jeg gider sgu da ikke det pis, man. Juggernaut. Hvad er det for noget pis, mand? Rubber. Det er til bilen. Men han er sgu da en idiot, ham der. Yep. Han sælger kun lort. Lige præcis. Nå, er du klar? Hvad? Er du klar? Jeg kører. Yep. Er du med? Jeg kører. Ja, ja. Hvorfor kan jeg ikke se, om du er med? Det er fordi, det er hemmeligt, at jeg gemmer mig i bilen. Ja.
Kan du sige et eller andet fræk på, hvorfor får jeg en friend request? Hvor, kan du sige et eller andet fræk på norsk, spørger Bunde om? Det er rigtig fræk, nej. Spørger jeg om det? Om du kan sige noget fræk på norsk? Altså, der er ikke noget fræk at sige, der er der. Er der ikke det? så det er et nej. Ja, yeah, så det så, så men så skal vi hoppe i en tre personers sovepose. Ja. Det er lidt det, jeg havde håbet på. Kan du godt lide det, eller? Ja. Yeah. Nå. Jeg kan ikke bruge til en skid, det lort her. Steel bolt. Der kan jeg jo bruge den til at skide hovedet af ham. Og der er også sidequest her. Bare kom tilbage. Ja. Jeg tror godt, at ham der... Hvorfor er det så, imens jeg spiller det her, der ender sender mig en friend request? Det giver ikke nogen mening. Det er... en englænder. Han kan godt lide, han går i Jamaica-tøj, siger han. Hvad laver du? Bunde? Hold kæft, en knold, mand. Ja, hvad fanden sker der for ham, man? Så smutter han bare. Som en lille bøs. Men han er online endnu. Jeg kan se, at kørte over for at hente damen. En noob, siger jeg da. Han er en noob. Åh, han skriver den her nu. Nå. Han skal vel bare have en killertur, tror du ikke det? Hvordan er det, man gør det? Man kan gøre det her i menuen. Invite the game? Invite him? I'm playing Dying Light, would you like to join my party? Yes. I would love to join your party. La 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 la. What a fucking idiot. Hvad laver han? Kom nu, mand. Måske tror du var på PlayStation 3. Haha.
take revenge right now. Don't get all high and mighty with me, Master. We are angry too. We are crazy. Jeg synes, han skal holde sin beskidte kæft. Hvis du forstår sådan en lille en, gør du ikke det? Ja. Så står hun der. Hvorfor kan jeg ikke se det her? Jeg ved ikke, hvad der sker for det der partysystem. Vi har faktisk haft problemer med det mange gange, hvor det bare falder ind og ud af støj der. Hvor det ikke virker en skid. Og det dashboard derpå, det er, det ved jeg ikke, det er kedeligt. Det er mega simpelt og... man kan ikke rigtig få lov til at gøre som man vil eller dashboard og det er dårligt sat op det system. Det er bare sådan med at den laver sådan en liste af dine apps og spil som du senest har haft i. Så hvis det er et spil du har haft i for som du ikke har haft i og du har spillet 20 spil siden, så ligger den nederst i bunken, så du skal se at gå ind og finde den i en directory. Sådan altså det virker lidt underligt et dumt system. Men den party der, det ved jeg ikke, altså jeg tror det kører bedre end i starten, da jeg lige fik Playstation der, fordi der var der godt nok mange problemer hele tiden. Jeg ved sgu ikke. Jeg har bare det der med Xbox der kan man godt mærke, at man fik sgu noget kvalitet, som man betalte for egentlig. Så det var altid noget. Hvor fanden er bunden henne? Er han ikke stadigvæk på, eller hvad? Det er ikke sådan noget. Nej, jeg tror sgu han er... Han er smuttet over hen dame gang til her. Garanteret. Garanteret. True story, bro. Mm-hmm.
Åh ja. Ja, man skal vel bare vende sig til det, men altså, det er altså, det er fint nok, altså systemet, men det er ikke noget særligt. Så hvis det er sådan, man tænker, at man vil tweak det lidt på sin egen måde, eller finde sådan flere sider. Jeg kan ikke vise dig det her, fordi hver gang jeg går ud i menuen nu her, så optager den ikke, så viser den bare sådan en pauseskærm, der skal ikke lige forklare dig menuen. Men du har jo garanteret set, hvordan det fungerer andre steder, eller sådan andre videoer. Men ja, det er sgu ikke noget at råbe hurra for, men det er sgu okay, det er sgu okay. Ja, jeg synes, det er selvfølgelig op til dem, der laver spillet, om at det skal køre mest optimalt. Men altså i starten, dengang at PlayStation og Xbox de kom ud, sådan, så var der så meget snak om det der med, at alle spil de bare skulle køre med 60 FPS og alt det pis der, ikke? Og jeg synes simpelthen, det var... Jamen, altså det lyder da fint nok, men hvorfor fanden snakke så meget om det, hvis de har så meget problem med at få det til at køre det på de nye konsoller? Jeg synes virkelig, det var... Det er der ikke mange spil, der kører med 60 FPS sådan flydende. Og ikke fordi jeg kræver ikke, at det skal køre 60 FPS, bare det ikke falder under 30, men der var bare de blev bare ved med at de blev bare ved med at snakke om det hele tiden, og hvis de lover, at det skal være 60 FPS eller sådan, at det bare skal køre mega flydende og sådan noget der, så skal de også, altså skal de også love det, men det er bare typisk, at det er tit, de falder fra, og så er det bare et eller andet mega simpelt i forhold til. Det holder ikke det, de lover. Men 1080p, det tror jeg det er sådan stort set det alle sammen gør. Og det er man kan også se Dark Souls 3, som kommer her, de er sådan bygget på samme motor som hvad hedder det, som Bloodborne. Og det jeg synes faktisk det er fandme flot grafik, synes jeg. Det er virkelig sådan gå ned mindst i detaljer. Der er ikke noget, der sådan går i ens igen med nogle skins og sådan noget. Eller sådan checks, der bare går igen. Så det er meget lækkert at se på. Og det kan man se i Dark Souls 3, det er sådan samme motor. Men du kan vel godt lide sådan en fræk fyr, der ringer jeg til dig, faktisk sådan, altså bare kommer brasende ind ad døren. Kan du godt lide det? Det er et simpelt spørgsmål. Ja, nej spørgsmål. Fuck sake. Ja, lige præcis med 60 fest, altså, der var altid det der. Man vender sig til flot grafik, og så lige pludselig det, man synes, der var jo flot grafik for halvandet eller 2 år siden, det er ikke noget særligt. Og så bliver det vildere og vildere, og konsollerne, de skal jo holde i lang tid, før der kommer en ny generation igen. Men jeg tror da bare, jeg vil til at ringe til dig sådan, bare lige pludselig, og så ser du sådan, hører om du gisper, eller sådan noget, eller sådan, uha, du skal ikke regne med, at jeg lige ringte der, eller... Sådan får det til at blive så lidt chokeret eller sådan noget. Det ser faktisk ret nice ud det her. Altså med lyset og det hele her. Altså det er virkelig mørkt i steder, hvor der ikke er lys. Og hvordan regnen den falder ned.
Det ser egentlig meget nice ud. Men jeg synes egentlig, at generelt grafikken her i Dying Light, det er faktisk det er rigtig behageligt for øjnene at se på, fordi det er rigtig mange farver, og altså det er virkelig flot landskab og sådan. Det er virkelig fedt. Hvad er det der? Det regner af helvedes til, og eller hende her, hun ordner bare have og har sat sprinklersystem i gang af det hele. Det kan fandme ikke få nok vand, når de først har fået vand. Så skal der bare fyres af. Så de faktisk er drukne, de fucking planter. Bare så midt om natten, kan man bare gå herop på taget og bare kigge ind ad vinduet. Uha, hvad er det, der sidder derovre? Eller hvis der er en lille dreng, der sov i den seng, kunne bare stå her og bare stige på ham hele natten. Der er masser af vand. Der er flere vinduer, jeg kan kigge ind af. Satan så også, der er der ikke. Og der er noget herovre. Og der er en dreng her, jeg lige kan stige lidt på. Nå, er der ikke, det er bare en lade. Hvor fanden er... Du. Hold kæft, man. It doesn't give a shit. Det var lige sådan en vindueslur, der bare kigger ind, sådan en stormfuld aften, hvor det bare regner og blæser helvede. Du kan ikke høre det lige. Du tror bare, det er vinden, men det er jo egentlig bare mig, der står derude og vil ind. Jeg står egentlig og banker på, men du tror, det er en gren. Så må jeg jo bare stå derude hele natten og bare kigge på, at du ligger og sover, ikke? Eller hvad det er nu, du kan gøre, ikke? Du kan finde på så mange ting, der er under dynen. Træt for helvede, eller jeg bliver sindssyg. Kid, I gotta drop by the post office so I could check and see if the package is there. What's inside? Og hold din kæft, mand. Gå i seng. Jeg hopper sgu også af nu her. Jeg vil bare lige sten lidt YouTube eller et eller andet, inden jeg lige hopper jeg til køjs. Så må du sgu lige holde mig opdateret, hvornår du er, at du lige har fået købt den lille PlayStation der. Jeg lover dig for, at jeg banker på. Jeg banker bare på med alt, hvad der er stift. Det er arme og ben, og ja, du kan gætte dig til resten, kan du ikke det? Jeg banker på, jeg skal ind.
Ja, det var vist det. Jeg tror sgu også lige, jeg hopper af nu her. Ja, men vi ses, Strunemus. Vi snakkes away.